Velkommen til Dr. Mops' brevkasse. Jeg er Dr. Mops. Og jeg vil forsøge i den her brevkasse at give dig og alle dine venner nogle svar på jeres spørgsmål og jeres små tanker. Sådan. Velkommen til første afsnit af Dr. Mops' brevkasse. Jeg kan løfte sløret lige hurtigt fortælle, hvad der kommer til at ske. Vi har fået et spørgsmål ind, som handler om kærlighed. Hvad er kærlighed? Så har vi fået, hvad er det bedste med Sorø Gymnasium? Det er et dårligt spørgsmål. Det er et sindssygt dårligt spørgsmål. Men ja, kan man knippe en Pokémon? Hvis ja, hvor og hvad koster det? Det spørgsmål har vi faktisk taget op. Og Jannik, han er jo lidt af en spøjsfætter. Ja, han er bare vildt flot. Han har skrevet ind og spurgt, kan Mops finde ud af, om jeg kan have seksuel samkvem med en Pokémon? Hvordan? Hvad koster det? Hvordan gør man det overhovedet? Det undersøger vi, og jeg giver en rimelig detaljeret guide til, hvordan man på Pokémon.com kan bestille de her Pokémon direkte hjem til dig i din seng. Derudover så behandler vi også emner som hvordan sikrer du dig en fræk, hårdt skåren gala-date, så alle de andre bare står og tænker, wow! Det er det Bertil. Bertil er hussæl her i mit værksted, hvor vi filmer fra, i dag i hvert fald. Og Bertil vil så vidt muligt forsøge at være med i programmerne, fordi han er sådan, det kan han godt lide, egentlig, at være med til det. Hvad er kærlighed? Og det skal vi behandle lige her. Og vi skal give svar til Mikkel Gabel fra 3. C. Ja, det er faktisk et meget sjovt spørgsmål, ikke? Der er sådan 2 former for kærlighed på en eller anden måde. Der er en eller anden kærlighed til mennesker og... og så er der en eller anden form for kærlighed til noget større, noget man gør, en kultur eller en identitet eller noget som er større end lige et menneske, og noget der måske symboliserer et menneske, noget et menneske består. Så noget ikke faktisk, ja. Eller noget mere sådan metafysisk. Ja, okay. Det kan også være en kultur for eksempel, ikke? Så hvis man godt kan lide hinanden, ikke? Ja. Så. Men jeg tror kærlighed er, at når man på en eller anden måde dedikerer sig selv og sit eget væsen og offrer sig selv, eller er villig til at ofre sig selv for noget, som ikke handler om mig. For eksempel for et andet menneske. Kærlighed mellem et andet menneske, hvor du er villig til at gå på kompromiser med dig selv, du er villig til at ofre dig selv i forskellige situationer, uden nødvendigvis at få noget ud af det, men fordi du mener, at det her mål, den her person er vigtig. Og det samme mener jeg for eksempel, det kan være kærlighed til hiphoppen, kærlighed til at male. Det gør det af lysten til at være med til det her, som er større end os. Det tror jeg på en eller anden måde, det er kærlighed. Ja. Tak for den lille bid indsigt. Vi går videre til næste spørgsmål. Og næste spørgsmål er, hvad er det bedste ved Sorø Gymnasium? Hold kæft! Patværk. Hold kæft, der er mange. Så det vil sige, at du... Patter. Ja. Patter. Store, små, skæve, runde, aflange, trekantede, rektangulære, eller hvis der er nogen, så fredagscafé, kantine, mad, der er vand, der er toiletter. E-fløjens toiletter vil jeg sige er pissefede, for jeg vil sige, hvis man skal pølse for eksempel, og ikke har lyst til, så E-fløjens toiletter er virkelig gode. Salatbaren er god. Og så er der faktisk, så er det også fedt ved Sorø Gymnasium, at der på en eller anden, det er sådan lidt en lille landsbyagtigt, ikke? Alle kender hinanden på en eller anden måde, man ved hvem folk er, sådan. Det er ret trygt på en eller anden måde. Ja. Folk er gode ved hinanden, synes jeg generelt. Ja, så er der også godt sammenhold. Der er et godt sammenhold. Og Sorø Gymnasium er et rigtig dejligt sted. Ja, så er vi jo pissekloge jo. Og samtidig er vi den, hvis ungdom drikker mest. Og det kan man jo så tænke lidt over. Jeg tror, der er en proportionel linje mellem druk og højt uddannelsesniveau. Så at hvis vi drikker mere, så bliver vi klogere. Det tror jeg helt bestemt. Helt bestemt. Det er faktisk enig i. Ja. Vi går videre til næste spørgsmål, og vil du introducere os for det? Ja. Det er nemlig et, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Og det er fra, igen, Jannik Haslund. Han er meget, meget aktiv inde på vores side, åbenbart. Jannik har spurgt, kære Mops, kan man have seksuelt samkvem med en Pokémon? I så fald, hvad koster det, og hvordan gør man?
Ja. Det her, det er en Pokémon meget hurtigt skitset op. Vi har et hoved og noget øreværk og noget krop her. Det er så brysterne, hvis det nu var en kvindelig Pokémon. Og fødderne hernede. Det der er sjovt, og det som der undrer mig, da jeg jo spurgte en biologilærer om, hvordan ser en Pokémon ud. Fordi normale skabninger vil man vide, at så skal man indføre en eller anden form for spøjsfætter. Ja, nu siger jeg det sådan, der er en eller anden form for penis. Her fra en penis, det her i øvrigt. Der er noget testikkelværk hernede, og det er hvad det er. Men det skal ligesom her op. Men det som nu sker som rigtig sjovt, nemlig ved Pokémon, der er lidt ændringer. Jeg ved i hvert fald, at en Bulbasaur fungerer lidt anderledes og sådan noget, men den har sådan nogle kanoner og hvidløg på ryggen og sådan noget, så det er noget lidt andet. Men det der sker, det er, hvis du vender Pokémonen om, nu lader vi vende den om. Så vi har her hovedet, og så har vi noget krop her, ikke? Og noget fod her, ikke? Det er ryggen af Pokémon der simpelthen, ikke? Så nu var en Bulbasaur, eller den der, som jeg sagde der, ikke? Så har den sådan nogle kanoner og hvidløg. Men det man så gør, det er, at man løfter. Mange af dem har sådan en lille lem heromme på lænden. Hvis du viser på mig her. Ja, lige her, ikke? Der har den en lem. Sådan en lille hudflap, kan man nærmest kalde det. Meget, meget delikat lille hudflap. Den stimulerer man meget kort, men man napper den. Sådan med munden. Ja, sådan, du napper den. Sådan, med munden. Det er lidt ligesom erigere. Det er erigeret penis simpelthen. Det du så gør, er, at du åbner den flap. Så går du løs simpelthen. Så det er ikke så svært. Du stimulerer flap, åbner flap, og så indfører du dit apparatør, eller hvad du nu har, i Pokémon simpelthen. Samleje. Det næste spørgsmål er, det vi har fået fra en anonym, hun kalder sig et par hotte lamselår for 1.G. Lækkert navn, men nå, hvordan får man en Galadé? Det ved jeg er et spørgsmål, der er rigtig mange, som der gerne vil have svar på nu her. Jeg kan sige, hvad der virker for mig, har virket for mig. Og det er egentlig et ord. Tequila. Så lad mig være bange for at gå ud og så bare sige, hey, hvad så? Det var det her, mand. Hold kæft, jeg har lyst til at rive dig rundt i en limousine eller et eller andet. For det vil han sikkert, helt sikkert gøre. Du er sikkert skide sød og skøn og sjov og smuk og alt det der. Og det må jo en kvinde jo også gerne. Det er jo ikke bare, det er jo ikke kun drenge. Det er fantastisk fedt. Det viser, at hun har noget integritet, og hun har noget selvstændighed. Så vis, at I har et solidt patværk at hugge i. Kom ud. Spørg. Jeg har bare ikke Galadé. Men altså, så. Det er jeg sikker på, at du får. Nå. Tusind tak, fordi du kiggede med her. Det er vores første udsendelse, så bær lidt over med alle vores små fejl og så videre og så videre. Men send nogle spørgsmål. Gå ind og like vores Facebook-side. Den hedder Dr. Mops brevkasse. Og den er en del af skolebladet på Sora Gym, som hedder Methusalem, som I også skal gå ind og læse. Gå ind og like den. Smæk nogle spørgsmål ud til mig og Bertil. Ja. I kan sende den på Facebook, eller op på væggen der, eller I kan sende min privatbesked inde på siden. Det kan være spørgsmål om alt, stort og småt, og godt og ondt, og grimt og flot og fint og fornemt og klamt og ulækkert. Alt hvad du har lyst til. Det kan også være, at I synes, at det kunne være sjovt at sætte mig i en eller anden lortesituation eller et eller andet. Smæk alt, hvad I har på hjerte, ud med det. Vi vil forsøge i hvert fald at lave en video til hver udgivelse af Methusalem. Men hvis I bare poster som galningen derude, og bare laver vildt mange spørgsmål, så er det jo klart, så vil vi selvfølgelig forsøge at opfylde det. Så kan det måske være, der kommer sådan en lille video en gang om uge eller sådan noget. Og Bertil, Hussein, ham kan I godt huske, han vil forsøge at være med os hver eneste gang. Er det ikke rigtigt, Bertil? Jo, det er det. Så kig med. Derudover, så har vi en lille bitte ting. I kan sende forslag, og vi kan selv finde forslag på et eller andet, I bare synes, der skal deles med hele verden. Det kan være et eller andet, jeg ser det billede, jeg hører en sang, det kan være alt muligt. Det skal bare deles, det er for nice, det må ikke... det skal bare ud. Jeg har fundet en lille ting, som jeg synes er rigtig sjov. Og det er t-shirts med dyremotiver, dyrehoveder i 3D på, som man kan købe. For eksempel med en mops. Så der kommer et link her, så kan I lige tjekke det, og så kan I gå ind og finde den.
Hej hej. Hej hej. Flotte patter.